Jeg leder efter ting, der kan... Der fortæller noget om de mennesker, der bor herude. Eksempelvis tog jeg et billede af nogle paraboler før, og det er fordi, at næsten alle, der bor herude, har en parabol, så de kan se arabiske nyheder, så de kan følge med i ting, der foregår i deres hjemland. Projektet går ud på at lave en bog, som får titlen Beton. Alt er nærmest gråt, betonagtigt. Også folks fasong. I skolen må jeg ikke tale arabisk, og derhjemme må jeg ikke tale dansk. Og kaoset der er vel ikke meget anderledes end her. Når jeg har taget det her billede, så går jeg hjem, og så skriver jeg. Jeg skriver det, der falder mig ind. Det, jeg kommer til at tænke på, de følelser, det her billede det fremkalder. Jeg elsker at lege med ord. Jeg elsker at skrive. Jeg kommer sådan ind i et helt andet univers. Der er jo en masse ballade herude. Der er en masse kriminalitet. Nogen siger, at det er et fængsel for folk på fri fod. Men der er også et sammenhold herude. Folk hilser på hinanden. For alle folk kender hinanden. Og egentlig så har vi det meget godt sammen. Arabisk skole. Og det var lørdag og søndag. Et velkendt sprog og et fremmed alfabet. Flyvende kridt og lovlige lussinger. Jeg har haft en lidt turbulent opvækst. Mine forældre blev skilt meget tidligt. Jeg spilder 20 liter mørke og en barndom op ad væggen. En stenalderhånd, en paperback koran. Måske ville jeg have elsket dig, hvis jeg var din far og ikke din søn. Jeg har været lidt voldelig, og han lavede noget kriminalitet. En sagsbehandler dukker op med et stykke papir og et par betjente, der bare gør deres arbejde. Mor siger, tag ikke min søn, det er id i morgen, men det der er papir, så jeg tager mine slidte sko på og kysser pander farvel, sparker sagsbehandleren ned ad trapperne og får håndjern på. Det er strafbart, siger betjentene i munden på hinanden, og jeg siger, at jeg er under den kriminelle lavalder, sparker også til dem, og sådan bliver lam og kebab skiftet ud med Mortens and med æble og svæskefyld. Der har været masser af episoder på opholdssteder, hvor jeg er kommet op og slås med unge og personale. Og der var en episode, hvor jeg havde truet en medarbejder med en kniv. Sådan nogle ting. Så man føler jo, at det er mig mod verden. Kommunen får vel, hvad de skal have for pengene. Du er begyndt at spise bacon og tager kun i moskeen, hvis din mor giver dig penge for det. Din far græder, og din onkel ringer kun, når du laver røveri med hans søn. Din fætter ser du hos pusheren eller gennem hegnet på Djursland, når I sidder på hver jeres afdeling, omgivet af pædagoger, som egentlig er dørmænd. Man kommer ind på et nyt sted, og man skal bo her. Det skal fungere som ens hjem, og der er en masse pædagoger. Og et eller andet sted, så synes jeg også, at jeg har haft godt af det. Selvom at det har været træls at gå ture i Nordsverige og være på sikret og særligt sikret, det er da ikke sjovt. Men det viser også den virkelighed, der er. Man lærer konsekvenserne. Man finder ud af, at det måske ikke er så spændende at bruge hele sit liv på en særligt sikret afdeling. Det får man måske ikke så meget ud af. Pædagogen siger, at der kommer en ny dreng. Jeg siger, de nye er ikke en skid. Hvis der bliver noget pis med ham, så får han tæsk. Det bliver mandag, og pædagogerne i dagfunktionen holder morgenmøde. Vi ryger en joint og holder øje. Så kommer han sammen med en anden pædagog, og Benjamin siger, at det er en babelab ligesom mig. Det er min lillebror, siger jeg, og ved ikke, om jeg skal tilbyde ham et sug eller smide jointen af helvede til. Min skolegang har været sådan lidt on and off. Så lige så snart jeg flyttede på et andet opholdssted, så starter jeg i en ny skole. Men da jeg flyttede på Solhaven, der fik jeg en rigtig god lærer, som jeg snakkede godt med. Solhaven er et socialpædagogisk opholdssted i Farsø i Nordjylland. Der blev jeg anbragt, efter jeg var færdig på den særligt sikrede institution, grenen. Jeg fik en stil for. Jeg tænkte, jeg kunne godt lide at skrive. Jeg fik den for om fredagen, og så lavede jeg bare en masse kaffe, og så sad jeg bare og drak kaffe og skrev hele weekenden. Jeg havde glædet mig til at aflevere den mandag morgen, og jeg synes selv, den var blevet rigtig god. Og så afleverer jeg den til min lærer, og så skimmer hun den bare lige igennem, og
så siger hun, at det er noget værre lort, jeg har kopieret fra nettet. Fordi det havde jeg i hvert fald ikke selv skrevet. Og det blev jeg selvfølgelig utrolig ked af, fordi jeg havde brugt så meget tid på at skrive den. Og så sagde jeg til hende, at hvis hun ikke troede på, at jeg selv havde skrevet den, så kunne hun bare give mig en ny stil for, og så skulle jeg skrive den i løbet af en time. Og så satte hun sig ind ved siden af mig, mens jeg gik i gang med at skrive. Og da jeg så var færdig en time efter, der ja, var hun lidt overrasket. Og siden den dag har jeg bare skrevet. Jeg havde glædet mig til at komme over i pavillonerne, men jeg var blevet smidt ud af klassen. Jeg skulle over i møllen, over til Rami og Dawood og Ali og Mohammed. Vi stjal madpakker og Pokémon-kort, så porno i frikvarteret og kastede sten efter håndværkerne. Det gik på en eller anden måde op for mig, at skolen var meget vigtig, hvis jeg ville noget. Det var ligesom skrivningen, der åbnede mine øjne op for det. Og efter jeg begyndte at skrive, der fik jeg noget, som betød noget for mig, som jeg rigtig godt kunne lide, som jeg brugte en hel masse tid på. Og så begyndte jeg også at tage mig sammen i skolen, så det har hjulpet mig på alle mulige måder. Det har også gjort det nemmere for mig at være mig. I ringer og kalder mig skiftevis bror eller dansker og vil vide, hvad jeg laver på et opholdssted. Men kender vi egentlig hinanden? Har vi andet end smerten til fælles? Nu er I blevet store og smukke, og jeg er åbenbart blevet dansker. Men kender vi egentlig hinanden? Det er længe siden, vi kom ud af det hul. Det kan vel ikke holde sammen på os. Jeg kender ikke jer. I kender ikke mig. Jeg afsluttede min 9. klasses eksamen. Jeg fik 12 i dansk, mundtlig dansk og mundtlig engelsk. Og 10 i skriftlig engelsk og 10 i skriftlig dansk. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, at man skal være god til det hele. Ens muligheder for at få en uddannelse ikke er mulige, fordi at man er dårlig til matematik eller til nogle andre ting. Når man jo stadig er god til alt muligt andet. At ens potentiale bliver fuldstændig afvist, fordi man ikke kan nogle få ting i forhold til alt det andet, man kan. Disse formiddage i en detention med urin ned ad væggene og peber i øjnene er søvn uden drømme som en stikker i frivillig isolation. Jeg skal på højskole her efter nytår, og det er en højskole, hvor der er en forfatterlinje. Den vil jeg rigtig gerne på, fordi så kommer jeg til at være sammen med mennesker, der interesserer sig for det samme, som jeg interesserer mig for. Og jeg kan udvikle mine egenskaber som forfatter, så vil jeg gerne på forfatterskolen bagefter. Det er min drøm. Jeg håber, at jeg kan komme til at leve af at skrive. Jeg kan jo ikke så meget andet